Far, det er dejligt, at I kunne komme og besøge os her i Ville Vav i H.C. Andersens hus. Og herinde, der kan man lege, og man kan lave historier med de ting, der er omkring os. Akkurat ligesom H.C. Andersen gjorde. Og vi skal nå tre ting, mens I besøger os i dag. I skal høre et eventyr, og så skal I lege her i vores eventyrland. Og så skal I fortælle mig om de historier, I finder på, mens I leger. Og så prøver vi at lave et lille teaterstykke, hvor vi bruger idéerne fra jeres lege. Der var engang 25 tinsoldater, og de var brødre, for de var blevet støbt af den samme gamle tinske. Stop engang, for jeg kan lige se dit pas. På et tidspunkt, så nåede båden for enden af rettestenen ud i en stor kanal, og her blev tinsoldaten fanget. Der, hvis de har lyst til at være med. Der var en gang i et land for længe, længe siden, langt, langt bort, to, faktisk tre, gode og retfærdige dronninger. Hvis dronningerne lige kommer frem her. De var godt stået op og fået deres morgente, og de stadigvæk var lidt trætte. Må jeg se, kan I gabe som sådan nogle trætte dronninger? Hvordan gaber dronninger? Ja, ja, vi kommer nu. Er det pakker til mig? Er det pakker til mig? Hvad siger angreb? Og så sparkede hun kildedragen lige i rumpetten. De er altså virkelig gode til at besøge Ville Vav i H.C. Andersens hus. I har været gode til at høre eventyr. I har været rigtig gode til at lave teater. Og så har I været gode til at lege. Og det er det allervigtigste, når man kommer ind til os, det er, at man er god til at lege. Så tusind tak, fordi at I kom ind og besøgte os. Og så gik børnene trætte, men glade hjem til deres børnehave igen. De havde leget og lavet historier, akkurat ligesom H.C. Andersen. Se, det var et rigtigt eventyr. Er nu færdig? Nu må I gerne gå hen og tegne. Jeg vil tegne. Kommer I gerne lege? Andre lege, hvis I gerne vil det.